Tilbage på pensionatet i Birkehaven. Alting er, som det plejer. Jeg bortset fra, at Gudrun har efterladt endnu flere beskeder hos Dagny og Petersen. Han er nærmest glemt hendes eksistens. Lykkeligt glemt i øvrigt. Blev for første gang lidt irritabel. Charlotte havde lovet at få en flaske med på sygehuset. Jeg havde tænkt, at nok var godt at lade være. Fint for hende. Men hvad så med mig? Kai? Jeg har jo ikke haft tid til at forberede mig. Hvad gør jeg nu med min ubærlige lyst? Tøjler den, eller hvad? Jeg tvinger mig selv til at falde ned. I morgen. Solen skinner. Jeg er i kontrol. Skidt med opium. Jeg skal ikke have lov til at styre mit liv. Ja, jeg er ligeglad med dråberne. Jeg skal møde Finn om en halv time på Bobby.